Vi interviewer her Søren Milche om stoleproblematikken i klasserne på KVUC. Søren, hvordan forholder du dig til disse klager, og hvad er tanken bag indkøbet af disse særprægede stole? Altså, nu har vi jo ikke fået særlig mange klager. Vi har egentlig kun fået én klage, og det var fra en lærer, som klager over alt, så den røg direkte i papirkurven. Ja. Så problematikken er der stort set ikke. Nej. Men hvad er tanken bag indkøbene af stolene? Af stolene, det er, at de var de pæneste, og så er de meget funktionelle. Man kan rejse op og vende stolen op og sætte sig den her vej også, hvis man har lyst. Og man kan hæve og sænke den, og man kan mange ting med den. Så. Men der er jo stadig et problem, Søren. Og så vil vi bare gerne høre, hvad kan skolen tilbyde eleverne for at udbedre problematikken og forbedre undervisningen for de studerende? Altså, hvis problematikken er så stor, som I påstår, så vil jeg selvfølgelig undersøge sagen og tage en samtale med leverandøren. Tak for det, Søren. Ja, velbekomme da.